Kære besværlige. Kære Vanilla. Kære klasselærer. Kære flueknipperkone. Det er en uskik at have sex med en person, man giver årskarakter. For faktoisten handler det ikke om at få ret, men om en ømhed for fakta. Bare fordi noget er forbudt, bliver orgasmerne ikke bedre. Og man tæller ikke sin alder i halve år, når man er gået ud af børnehaven. Kærlig hilsen, brevkassen.